Det er så lækkert. Det er det bedste, jeg nogensinde har smagt. Nu skal du ikke være ukultiveret. Man siger delikat. D-E-C-C. Hør lige. Undskyld. Men hvorfor taler du sådan? Hvad sker der? Jeg tillader ikke, at en ansat taler sådan til mig. Jeg er Sharon Brandon. Benson. Jeg ved, hvad jeg hedder. Nu har jeg fået hovedpine. Amanda, hent en kop grøn te. Ray, kom her ind med det samme. Ja, fru Benson til tjeneste. Det vil jeg, at du afskeder de to uduelige personer straks. Faktisk vil jeg, at du afskeder alt personal. Ja, hvorfor ikke, fru Benson? Der er sket ikke noget. Nej, ingenting. Er det nu jer igen? Altså, hvordan kan det være, jeg altid ordner alting, og jeg altid roder det hele til igen? Og derfor kunne vi heller ikke finde bestikket. I har garanteret lagt det i køleskabet, har I ikke? Nej. Ikke i køleskabet, nej, i fryseren. For du, Monica, du sagde klart og tydeligt, at skeerne, de var til is. Så hvor skulle det ellers være? Lige præcis, ja. Jeg kan ikke tro det. Mener de det? Hvad laver du, Amanda? Hvad ser det ud, som om jeg laver? Jeg ved ikke. Giver du en ledtråd? Jeg gør ovnen ren. Ej, vi tabte. Hvorfor gør du den ren? Den bliver jo alligevel beskidt igen. Det er jo nytteløst. Ja. Det er som at gå i bad lige hver dag. Det forstår jeg ikke. Undskyld mig. Hvad er det for nogle skrig? Gå ind og se, hvad der foregår. Hvad sker der? Hør, Ray, der er en rotte, i huset. Der er en rotte. Der er masser på række og glæde. Og vi ved ikke, hvad vi vil gøre. Der er det hele her rotter. Der var en, der kiggede på mig direkte, som om den sagde til mig, vi ses igen, du og jeg. Sådan var dens blik der, du ved. Sådan, okay, vær stille, fald ned. Kom ned derfra, Miguel. Se Soy Luna på Disney Channel.